der kan sagtens ske mutationer, tænker jeg også. Også med alle de atomprøvesprængninger, der har været, så ved vi jo ikke, hvad der foregår. Det tror jeg heller ikke. Men nej, jeg skal også have flere beviser, for jeg tror det. Men det der med tanden, synes jeg var interessant. Ja. Nej, det gør han ikke. Det gør han faktisk ikke. Han virker oplæst. Ja. Om vi står det samme sted. Jeg skal have flere beviser. Jeg vil ikke lige stå i vandet og have flere beviser. Jeg vil bare høre om flere beviser, før jeg tror det. Sådan helt. Ja. Okay. Nej, det er godt. God weekend. Hej.